Hej. I dag skal vi lære at køre. Det har vi jo fået herop. Eller her, hvis du kører modsat. Men du stiller den ikke her noget, det er forbudt. Det er monkey pushing, det går ikke. Men du stiller en fod her, eller modsat. Okay, så kører du sådan her. Okay. Det er meget nemt. Så går vi videre til næste trick. Det var en hiveflip. Det var også meget nemt. Så skal jeg vise jer, hvordan man laver hiveflippen. Bare en hiveflip, så nogenlunde sådan her ud. Så skal vi lære, hvordan man står på en hiveflip. Jeg sætter min fod cirka her i midten. Og min fod herude. Du kan også sætte den herude. Det kommer an på, hvor du føler, der er bedst. Du kan også sætte den længere frem. Jeg har det bedst til at få et fod på midten. Og din bæreste fod spiller du helt herude i spidsen. Så popper du den bort. Og så kører du ud. Og så skal du bare poppe igennem, ned i knæene, op, og så bare sparke til. Det er sådan en hiveflip laves.